Godmorgen. Jeg er så død lige nu. Klokken 5:30, og jeg skal op. Men så tænker jeg på, at jeg skal til Gran Canaria, og så kan jeg gøre det. Godmorgen i hvert fald. But I tend to stay inside the frame, tend to stay inside my room, working some nights 10 to 2, making moves to making tunes. But I know I should have made time for you. Remember late night talks without shit to do? We were small town kids without shit to lose. You were always there to pick me up when my times were getting rough. Someone I could go to and trust. Hit the ground and you patch me up years later, and I still ain't met another girl like you. When we talked the other day, got off the phone like nothing changed. Ain't it crazy? Years later. Så er vi på farten nu, hende. Er det fedt, mand? Klokken er været sådan 10:06. Nej, 9:06. Kæmpe forskel. Men i hvert fald, vi er på vej ud til færgen. Ja, yeah, hvor min mor, hun venter på mig, og hun har været der siden klokken 6. Og vi kommer sådan 5:40 eller sådan noget. Så hvornår går færgen? Mellem 5:30? Eller går den 20? Nå, okay. Så skal man være der 20 år. Det kan vi godt nå. Det kan vi godt nå. Vi har 10 minutter. Det er flot. Skyerne er seriøst mega flot. Og vi er der næsten, og klokken er 15:15, og vi har hele 5 minutter. Nå, mor. Var vi så de sidste, der kom med båden? Der var sådan noget med sådan en billet og sådan noget. Ja, der var lidt problemer. Ja. Men det gik, og vi er på. Jeg tror ikke, at ja, det sidste, og vi sejler allerede, mand. Og det var fedt, mand. Vi nåede lige akkurat om bord. Fedt, mand. Ja. Min mor, hun giver mig fodmassage, og det er vildt dejligt. Hvorfor kan det mig? Ja, hun er skøn. Jeg elsker min mor. Jeg elsker dig. Nå, hun hjælper mig godt. Så er vi fremme i Ystad. Så skal vi med Bornholmerbussen hjem lidt. Er vi glade, mor? Ja. Så er vi på vej til Gran Canaria. Tøffefan. Og så videre snitsel. Ej, fint, du har groet alt muligt fuldskæg. Eller noget. Blow up and I told you bring a friend to. It's all right, it's all right. Doing this like. Vi landede, vi var Gran Canaria. Er det lidt fedt, hva'? Hvorfor ser jeg så bleg ud i forhold til dig? Ja, yeah. Du er bleg. Yeah. Du er træt, jo. Jeg er mega træt, synes jeg. Ja, hvor du træt. Tengan cuidado al abrir los compartimentos superiores. Ha sido un placer acompañarles durante el vuelo y esperamos que disfruten del maravilloso clima, gastronomía, paisaje y cercanía de nuestro pueblo canario. Gracias por volar. Så vi er på vej op. Ej, det bliver så skønt. Nej, hvad glæder mig til at se værelse. Altså, vi har brugt sådan virkelig lang tid på at finde herhen til. Ej, først så skulle vi finde vores shuttlebus. Så skal vi først skulle vi finde vores shuttlebus. Ej, den lukker. Ah, Philip! Jamen, det er mig. Nej, det åbner. Nå, det åbner. Okay. Well. Først skulle vi finde vores shuttlebus, og det tog mega lang tid. Men nu har vi... Åh, der er nogen, der sover. Shhh. Men nu har vi fundet vores hotel, tror jeg. Er det her? Det er finder lige vores hotel. Der er mega flot udsigt. Prøv lige at overveje det. Anden vej. Yes, så det er dejligt, vi er allerede fremme, eller allerede, det er overhovedet ikke allerede. Jeg er så træt, men jeg har været træt også. Yes! Yeah! Ja! Yeah. Nå, skål, mor. Så er vi fremme. Det er vi i hvert fald. Må jeg også lige få en skåler? Ja, skål. Skål, mand. En for alle og alle for en. En for alle og alle for en? Ja. Mm. Skål. Så er vi fremme. Langt op længe. På vores elskede hotel. Vores hotel er lige herinde. Jeg magter ikke lige rejse mig lige nu, fordi jeg er lidt doven, og vi sidder bare ned og lider herude. Med frugt. Ej, hvor er det frød, mand.
Der har vi lige været nede at købe. Jeg har været nede at købe vand og cola og andre lækkerier. Det havde jeg med. Og så havde vi nogle peanuts her. Mm-hmm. Så vi bare hygger. For vildt, yeah, mand. Det gør vi nu. Det er vildt lækkert. Bananas. Bananas, yes. Mm. Lige ved jeg en gave. Hej, hej. Nej, skal jeg høre ikke, hvor jeg hygger? Ej, okay, jeg siger lige godnat, inden jeg går hen. Ja. Hvor står jeg her? Ja. Hej, hej. Goddag igen. Nu er klokken, nu skal jeg lige tjekke, hvad klokken er. Wow. Klokken den er 8:01, og vi har lige siddet og hygget lidt. Vi har lige læst lidt i en lille bitte andagsbog, fordi at det var ret hyggeligt. Så det har vi tænkt os at gøre hver dag. Og så nu skal jeg så til at skrive dagbog, fordi vi har sådan, vi deler sådan dagen ud, hvornår vi skriver dagbog hver især, fordi så har vi sådan ligesom, ja, dagbog for alle dagen. Det synes min mor kunne være sjovt, det vil vi alle sammen rigtig gerne have. Og så til sidst, så, når vi har lavet skrevet det her dagbog, så når vi kommer hjem, så sætter vi billeder ind til og sådan noget der. Så det bliver super nice. Så det vil jeg egentlig sætte mig at gøre nu. Og jeg tror egentlig bare, jeg vil sige godnat nu, og tak for, at I fulgte med i den her vlog. I må undskylde, der kom sådan lidt klip ind for mobilen og sådan noget, for jeg var så dum, at lade være med at oplade mit kamera. Altså, jeg ved ikke helt, hvad der foregår. Jeg kiggede på min kamera, så stod der fuldt opladt, men det var det bare overhovedet ikke. Så jeg ved ikke helt, om jeg ikke kan finde ud af at tolke det her nye kamera, jeg har fået mig, eller hvad der sker. Men yes, det gik i hvert fald dødt midt i det hele, så det var rigtig dumt. Men i morgen, der er det opladt, kan jeg fortælle jer. Og der kommer jeg også til at vlogge, selvfølgelig. Så jeg håber, I har lyst til at se med igen i morgen, og der kommer helt sikkert til at være klip, hvor det kun er på min kamera, hvor det er lidt bedre kvalitet. Men det var i hvert fald alt for i dag. Jeg håber, I nød denne lille vlog. Da min mor sidder derinde og smiler til mig. Nå, men de andre går i seng nu, og så går jeg også i seng på et eller andet tidspunkt. Måske om sådan en halv time eller sådan noget. Så vi ses egentlig bare i morgen. Møs ud. Og vi er ude om 3, 2, 1.